Halløj og velkommen til den her video, hvor jeg i dag er kommet i level 200. Og det er fordi, at vi har klaret de sidste af de her challenges. Eller nu siger jeg de sidste. Jeg mangler den her. Fordi det var en af de sidste challenges, der kom. Og vi overgik til at skaffe 500 damage, mens vi var i vand. Fordi vi havde begge to være i vand. Det er virkelig irriterende. Så den kommer jeg til at gå ind i teambomben på et eller andet tidspunkt og klare. Det gad jeg ikke gøre i den her video. Undskyld. Øvs. Lækker din intro. Fordi det tager for lang tid. Det overgår simpelthen ikke til at klippe sammen. Så det må jeg lige gøre off-cam på et eller andet tidspunkt, så jeg har klaret alt. Jeg tror ikke, man får noget specielt ved at klare alt. Men ja, jeg kan godt lige have det alt klaret. Ja, så er jeg sikker på, at hvis der skulle gå med et eller andet, hvis man har klaret dem alle sammen, så er jeg sikker på, at jeg får det. Ja, så kan jeg godt lige klare challenge. Det synes jeg er hyggeligt. Og det synes Snoofy også, som vi spiller med i dag. Det er selvfølgelig sådan en sædvanlig ting, at vi plejer at klare challenges hver uge, og det er egentlig meget rart. Yes, god køn ind i itemshoppen. Der kommer nok en masse juleskins, og jeg skal nok også have en masse af dem. Den her, jeg har overvejet at købe dem her faktisk. En af dem her, men det jeg synes, der er skrevet ved dem, det er, altså hvis du sådan, man kunne vælge farverne, køb en, og så kunne man vælge dem alle farverne, så jeg også købt dem. Men der mangler lidt sådan selectable styles til dem. Det så jeg gider, altså, ja, det gider jeg ikke. Så det må jo blive en anden gang. Måske kommer det i fremtiden, at de så slår dem sammen, og så dem, der køber dem alle sammen, får VG-box tilbage for dem. I don't know. Men lad os komme i gang med den her video. Sidste uges challenges. Chaos Rising hedder det. Så jeg kunne, ja, det er fordi man får den der loading screen der, hvor man kunne se, hvor det var, at backblender pickaxen er. Nå, der har vi bare været hekser. Simpelthen. Men jeg kan også se, at der er en fejl. Okay, jeg troede, det var en fejl på nettet. Det var dumt, var det ikke. Ja, der står der hvor pickaxen står, den er, det er egentlig der hvor backbling er, og så omvendt. Nå. Men i stedet for at lave loading screen om, så er de byttet om på de to steder. Ja. Vi skal søge armor boxes i Steamy og Holy Edges. Det er i dag vi får 235 kills hver nu. Det er rigtigt. Ja, og så skal vi skydive through rings in Steamy stacks og complete a motorboat time trial. Og motorboat time trial, det er nok dem der, som vi hele tiden har set. Som, du er der. Som sådan popper op kort, og så forsvinder de igen. Der er kun 90 med. Det er jo faktisk allerede en top 45, vi har så. Det er skide godt. Eller man mener, der er nogen, der har solo. Med, ja, uden fill. You never know. Altså, jeg spiller altid uden fill. Jeg spiller mest med kønne, nemlig. Ja, det er rigtigt. Men jeg er også fuld. Eller, nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er fuld af lort, det er. Men du er kæmpe fuld af lort. Ja. Åh, han er oppe i mig. På 1 HP, mate. Din dealer hedder Hans. Den er ikke så tilfreds med, den der. Jo, vi er gode. Der kommer de nok herovre fra lige om lidt. Armboxes, det er det, vi kom for. Det har jeg glemt alt om. Nå ja. Lækker næsten blive her. Det er også mærkeligt, det ikke er chest eller armboxes. Ja, det er også, er det? Nej, det er bare armboxes. Nej. Bare en armbox. Livvogn. Livgivningsvogn. Varken. Hvad vil du med en vogn? Jeg vil have liv. Sagde vi skulle finde en vogn. Hvad? Hvad snakker du? Jamen, du er også forvirret. Jeg spørger bare, hvor den nærmeste vogn er, fordi vi har brug for en livvogn. Når de vogne... Jeg er helt blank. Skide godt. Jeg sad og tænkte... Ja, det var ikke mig, der sagde det forkert der, vel? Nej, det var bare dig, der var... Jeg sad og tænkte, vil du reboote sig? Du har fuld HP. Big brain. Skide godt. Ja. Nå, vi fandt... fandt to armor boxes. Så det er jo en... men kan vi ikke godt... Har du været inde i gul? Tror jeg ikke. Ikke, men vi skal også løbe sådan okay langt. Vi skal hælde det salt. Nice. Jeg bruger en med nu. Okay, så bruger jeg en med. Here we go. Veldig nice. Ej, men så mister vi jo stadig HP nu, Ufi. Ej. Så mister vi HP. Jeg havde godt set det, at nu når vi er healet ude i stormen. Ja, okay, der er nogen, der har brugt det bål der, men de har ikke brugt. Okay, skide godt. En slopper værre. Slopper. En slopper? En slopper. En slampert. Men der er hold, der fejrer der lige over siden af, men de må godt tage lidt zone damage. Og der er også nogen, der fejrer over i den røde lade. Skide godt.
Jeg vil snakke med nogle andre. Fucking hjælp, du havde at se. Ja, ja. Åh, jeg kan nok komme ind her. Det. Følg ved at snipe af nogle andre. Kæft, det er okay, det her nu. Jeg tror samtlige hold var. Holy shite. Hvor er du ret i? Jeg tror altså, jeg glider allerede herfra. Fordi jeg tror altså stadig, at de er ret højt op, de der. Og det jeg tror ikke, man kan komme så højt op med dem der. Okay. Rammer der, hvor der er guld nedover, så virker det ikke rigtigt. Det ringen er nede i. Jamen så se, det er jo sådan en superlanding, du har der. Der er ikke nogen dernede. Jeg skal glide ned igen. Nu skal du ikke skubbe mig op, når jeg skal. Oh my god. Jeg struggler med at komme ned i den her ring her. Så. Nå, sådan der selvfølgelig. Okay, ja, det er jo godt. Ja, du skulle bare få genudløsning. Var det ja, det, ja, jeg var bare flyet frem og kunne komme ned. Er her nu. Nej, et HP. Han havde en skarm, han begyndte at on-shotgun, han begyndte at harpune mig. Skide godt. Okay, men det medkit der, det nåber jeg bare lige selv. Om så vil jeg slå armor boxes. Very nice. Jeg kommer i level 200 i dag nu, okay. Gør du? Ja, det gør du 100%. Snipper. Det vil jeg gerne. Ja, nu er jeg begyndt at sige det igen, fordi... Skide godt. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Ej, vi skal fly on the wings of love. Fly baby fly. Nemlig. Jeg skulle lige til at gå. Det var dumt. Så burde du lige et par da med. Ja, ja, man kan aldrig få mange da. Det kan du godt lide, det vil du gerne have. Det vil jeg gerne. Kom her. Oh. Jeg tager den med. Nej, jo, den kommer ned. Skide godt. All in down. Da. Jeg kan huske teksten. Land. I'm Titanium! Okay, ja, men okay, jeg kunne ikke andet end det. Så jeg spulede lige frem. Oh. Det er den der ramper, forstår jeg stadig ikke. Hvordan placerer den dem? Ja. Yeah. Der er sidst en svævingsgeramsen. Ja, det er det altså. Det giver ikke rigtig nogen mening. Geramstein. Du ved hele vejen ned. Det er godt. Hans mate er død. Nej, nice. Jeg tørster. Okay. Oh! Oh, han er inde i mig. Han hoppede bare ned. Han hoppede bare ned til mig. Han kom ned op fra. Hold da op. Det er sødt af ham. Special delivery. Nej, du vil ikke. Okay, det var sorry. Jeg vidste, det ville komme. Jeg vil faktisk gerne have de traps der. Eller var den? Nej, jeg har to traps. Nevermind. Kæft. Hvad er det, du har bygget her? Men hvorfor ligger du tag på, mate? Here we go. Røg et fort. Jamen, det var det lige. Se, jeg ved ikke, hvad det er. Der er en her. Oh, der er en! What? Det forstår jeg ikke noget af. Sneaky bitch. Kom, har du. Ja, to mand. Oh, shit. Okay. Ham skal ikke gloomfight mod ham der. Holy kæft, mand. Jeg følte. Ja, en anden død. Nice. Okay, han er ikke gang med at prøve at spilifte lidt. Ja, det er han. Men kan han det? Nej, de står ikke begge nede under. Han har begivet sig selv den ene. Det er nice. Han ramte 30 hvide. Og du, pretty bad. Og han nakkede sig selv med RPG'en. Hvad? han prøvede at RPG mig, og så tror jeg, han svenste af den. Nå, jamen jeg fik knocket på ham. Det var fordi, du havde ramt ham lidt før. What the fuck? Ej, det var jeg havde det der. Men jeg tænkte ikke over det, for jeg var ikke i kamp, så jeg tænkte, nå, men det er dig, der har fået et knockdown. Ja, ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte ikke over, at det kom op på min skærm, så. Nå, nej. Det... Nå, vi vandt, og vi laver challenges. Skide godt. En motorboat trial, så mangler vi stadig ikke. Motorboat. Damage to opponent from below. Low ground warrior. Og så dance. Jo, for de andre tre, dem skal vi rundt til alle. Er begge to alligevel. Cool er der dog. Det er rigtigt. Så lad os bare lade den miste. Ja, lad os gøre det. Ja, det er nemmere at se herfra, end det er. Og den grønne er der, hvad er så med den røde? Den røde eller orange, den der. Jeg ved ikke lige. Hvad var det, man skulle finde? Man skulle danse ved de der forskellige broer der i de der tre farver. Ja, men hvad var det? Blå skulle man slet ikke finde, eller hvad? Nej, du skulle... Som anden kat er low. Ja, han er også low nu. Nice. Og de er samme skin på, okay. Ja. Yeah. Det var derfor, jeg sagde, den anden kat. Det er rigtigt.
Den danser tango. Du er simpelthen en damage from below kind of guy lige nu. Det er faktisk... Nå ja, tæller det som below det der. Ja, ja. Vær nok. Hvad hvis man er på samme plan som en, som en croucher? Det vil også below. Det er faktisk rigtigt. Han er skaldet. Hold dig liv, hold dig liv. Han nok. Nice. Det ville være, at jeg ville dø der, mens jeg var i gang. Hans ven er over... Han er over sydvest. Okay. Jeg vidste ikke, at han havde en sniper. Jamen, hvis du vil lade min næse, man. Fucking pirat, man. Kan du gå væk, man? Pirat, man. Kan du gå væk, man? Det kan være, jeg skulle bygge. Det er derovre, kan vi. Byg, man. Der fik jeg 7 damage from below. Det er nice. Jeg ved ikke lige, hvordan. Må jeg være med? Nå, jeg skulle... Fuck. Har du startet? Eller startet? Kan du se den? Nu er den startet for mig. Ja, okay. Det er spændende, det her. Stort skønt. Det må du gemme tilbage efter. Eat. Prøv, det er den sidste. Mærkeligt, at der ikke er sådan en mål eller sådan noget. Ja, det er den sidste. Ikke kogen. Det kommer du dig selv. Nej. Oh shit. Så falder du. Åh, politi! Hvad jeg bygger på? Hvad står på? Åh, det hæk. Og dans. Det var ikke dans. Er den, ja, den talt, men det tæller ikke. Det skal være en ordentlig dans. Det skal være... Jeg tror E på de her kanoer. Dem kan man ikke hoppe i. Dem kan man ikke sejle. Det kunne være game break, hvis jeg lige var sat i den. Uden man får klar over det. What? Sejler op bag uen. Ja. Jeg ved ikke hvorfra. Nordvest fra blev snakket. To mand fra mig. Det var ikke bare en. Jeg tror, det var to. Fuck, jeg er død. Jeg går lige ned og tager en løbfisk i stedet. Yes. Eller en flop. Jeg er død her. Jeg kan give os og læse og give. Ja, jeg er død. Er de der hus? Hvor vil du lande? Vil du lande det der, eller vil du lande det længst væk? I don't care. You choose. Så lander jeg længst væk. Okay. Selvfølgelig over her, så jeg vil loot der. Ja, ja, det er faktisk smart nok. Så ser du bare lande. Ej, jeg vil godt lige lande her i stedet for, ja, faktisk. Jeg tror faktisk, jeg lander den kort alligevel. Ja. Og den grå pump, der fløj forbi. Det var inden jeg sagde, hvor jeg ville lande. Nå. Men det var da også det, jeg sagde. Vi lander der og tager vognen og så. Nå, det hørte jeg slet ikke. Nu er du dummy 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 kønne. Yes, I don't listen. Nå, vil du lande lang eller kort? Nu bestemmer du, hvad du gør. Ja, skal ikke bare begge to lande kort og tage vognen? Eller? Ej, nå, hurtigt hen til vognen. Okay, bag. Jeg lander lang så. Ej, det er lidt en akavet bare fra in-game til andet. Vi har disablet vognene. Og så... Har det været trist? Ikke noget skjold til os. Okay, vent. Det er en lorterute her. Det er ikke faktisk... noget langt eller kort. Nej, det er det faktisk ikke. Det... Jeg har fået træ. Wait, jeg landte. Hvorfor? Hvordan klar? Jeg er ikke danset her. Nu, har du fall damage igen nu? Ja. Yeah. Så får du ikke fuld skjold af den der. Jeg danser alligevel. Men jeg fik dansen af det der at falde ned. Jeg fik det at bare lande her. Ja, jamen det kan godt være, det var det, jeg gjorde. Jeg faldt også ned. Der er lige lidt, danser lige lidt ekstra her. Vi har danset halvdelen af broen, Nuffy. Ja. Skønne. Åh shit, nu landte den jo på gulvet for helvede. Det havde man i drømme. Det er sammen med et. Det er egentlig meget godt, du lige struggle lidt, for jeg kan lige overtage bålet. Nå, okay. Jeg er ved cirka ved vognen nu. Ja. Det burde give ekstra point. Jeg har danset hele broen hen. Ja, hvis du ikke får ekstra point der, så synes jeg også, det er dårligt. Ja, det synes jeg. Nu er jeg det, ikke? Hey. Jo. Nå. Jo, jo. Hej. Dead trap! Lol. Tag på. Oh. Kan du holde den? Oh, kan du? Okay, jeg drikker bare et stort skjold. Jeg sælger du mig lige lidt her. Ja. Prøv at fuck, det var ikke en smg. Ja, ja, for det er kalkuleret det hele. Jeg tænkte, han kan ikke stoppe ham der. Du bestemt side.
Du åbnede op, sådan, så han kunne RPG, mens jeg sad og drak en explosion. Nu vi... Jeg tænkte bare, ved du hvad, jeg stikker den, fordi det kan ikke være min skyld. Nu skal vi ikke komme med forhastede konklusioner. Det er simpelthen sådan, at jeg tænkte, at han gad simpelthen ikke lade være ham der. Han skal dø, det har ham her. Hvad tænker du så om den der? Dem tænker jeg, nu bygger jeg lige lidt. Ud! Ja, jeg havde en SMG. Jeg prøvede at harpune ham, jeg havde ikke en SMG. Der havde jeg ikke lige en plan, jeg havde ikke tænkt så langt. Ingen har 30 HP. Det havde jeg sikkert. Hvis jeg havde en SMG, så havde han været død. Men... ja. I den første vej, der ville jeg SMG ham. Ham der, den anden der. Så havde jeg bandage i det slot. Så sad du bare banderet. Sådan. Zipline, som vi lige lande omkring. Bare en af dem. Vi kan bare lande på din yndlings zipline omkring dødt. Skal vi det? Det gør jeg godt, hvis zonen er det der. Er det ikke zonen? Er det pussen? Jeg går derop. Okay, jeg lander lige herovre og tager shotgun. Jeg får ikke shotgun, så jeg går ikke derop. Okay, skide godt. Så kommer jeg over til dig. Jeg går bare hunter kiste. Hvad fanden blev du ikke ramt overhovedet? Det bliver værst for dig selv, det er det. Man kan kaste ham. Ja, han blev ramt. Han ramte ikke. Hvad var jeg for at sige? Han blev ramt af nogle af mine nades. Oh shit. Der er nogen ude mig. Okay, yep. Nej, jeg lige ham her. Hvordan kan dodge alle mine skud ham her? Hvor han lader være? Wow. ja. Jeg ham her nede her. Ham kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide ham nu. Han slipper væk. Oh my god, jeg har det. Hvordan blev han ikke ramt af mit blod? Nej, Dan, der skal give dem ud, kønne. Han giver mig til fall damage. Nej, nu er fint. Her, på den her ram. Kig her. Hurt snipe på ham. Han tog den 19 fall damage. Skide godt. Ja, han gav op. Yes! Så jeg griber bare fat på ziplinen med det samme. Ja, det er fat i dumme of you. No. Yes, because I land here over and I get all the chest now. Ja. Maybe that is not where the chest is. I do not know if it's this one. Jeg tror det er den der. Hvis jeg kan markere den. Det går ikke den. That is a very long out, gønne. Den der. You are very bad. Den der. Jeg har 4 kister. Jeg mangler bare lige en. I hear chest. Jeg smider en mini. I can hold. Ved han hopper over til dig. Han kommer over til dig. Åh, han må gerne have mig, så. Ja, der er en god pump. Okay. 45 i hovedet derfra. Fuck af, mand. Nice. Very I like nice. Drops. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Bare svømme. Det er så hyggeligt det område, det her, synes jeg. Ja, det sagde du også sidst, gør jeg bare, tror jeg. Jamen, jeg kan godt lide det. Ja. Og så kan jeg se, jeg stiftede dig med 0 her. Nå. Det er jo også... en assist. Det er det faktisk. Ja, det er faktisk ikke. Nej, det er det faktisk ikke. Det er også bedre end 0, men nej, det er skide godt. Det er faktisk lige præcis lige så dårligt som 0. Ja, det er det altså. Okay, det er altså mærkeligt, den her strøm her, nogle gange, når man... fordi den ikke er særlig bred, den her. Så nogle gange, så stod man bare på bunden. Ja, true. Der er drop, kønne! Ja. Yeah. Og der er kæmpe high ground der. Wait, der er en, der skyder mig. Hvad er han? Indrører ham. Er kæft en base, de har bygget, mand. What the heck? Indrører ham, vi skal ned til droppet. Okay. Jeg vil gerne lege med dig, men nu for siger jeg, må ikke. Det er bare lige gør sådan, at det sådan, de ikke begynder at appegeres. Det gør de ikke, kønne. Jeg har lavet en aftale med dem. Okay. What the fuck? Men det er lavet en helt tårn, den ikke tårn. Det ligner sådan en rigtig grim Minecraft startup build. Ja, det gør det faktisk. Det ligner min Minecraft hus. Lol. Ja, det er ikke en løgn, så. Det har ikke så meget faktisk. Det er den bedste vej. Okay. Det var en Au! Og sådan der. Just jump. What the fuck? Jump. Kiste! Det er jo ikke drop. Nej. Droppet! Vi skal... Der kiste! Jamen er det drop? Nej, det er det nok ikke. Men er det en upgrade? Ja, det er det vist nok. Det er det vist nok, ja. Det er en upgrade. Det er... når det lige er nok til at være en upgrade. Når det kun er en upgrade. Wow.
Was das fuckisch, das jungen Mann. Hey. Wow! Huh. Det er Neo, det der. Er du sindssyg, mand? Det er dem. Shit, jeg er død. Hvordan fanden har det ikke hørt? What the heck? Jeg hopper ned. Og spliffer. Okay. Jeg kommer to, jeg kommer et hold mere. Du kommer hold med, kommer hold med. Jeg spliffer ikke. Åh, yeah. Du piller! Min det. Åh! Wait, hvad? Jeg havde sat en trap, og så var der en, der eksploderede ned i trap. Den anden er lige ude på den anden side. Du kan prøve at rest. Nå, der er en der også. Ja, okay. En på begge sider. Det er lidt skuffet. Han har åbnet den anden side. Han prøver at rest, han prøver at rest. Det er fint, det er fint, det er fint. Du kan trække mig også. Han er lige der, lige der, lige der, lige der. Han får restet, hvis du ikke gør det nu. Nice. Vi kan bytte trade racer nu. Ja, yeah, det er fint nu. Jeg mener, der kommer en APG'er i hovedet også. Ja, vi stikker den. Han kommer nok også op der. Jeg drikker to store skjort. De fedt på fisk. Åh, shit, han skulle lige skalme mig ind. Skide godt. Og det andet hold er her også nu. Han kommer op nu her. Bader, bader, bader. Åh, fuck. Nej, hvordan fanden kom han her? Åh, det var ham den anden, jeg så. Okay. Damage to opponent while in water. Ja, det vil jeg party på den der. What the fuck? Okay, skide godt. Den bliver rigtig irriterende. Search the XP drop. Hidden in what? The chaos rising. What the fuck? XP drop? What? What the heck, what the heck, what the heck? Det er et XP drop, det der måske. First landing? Oh, lige lidt bedre end alle andre. Mr. Drop Man, eller lige nu. Hæ? På mere end et punkt. I see XP drop. Hvor meget XP er det der så? Det står der ikke, eller hvad? Okay, så det er det samme som en hver anden challenge, eller hvad? What the heck? Nå, okay, skide godt. Men så det fancy ud, det er det vigtigste. Det ved jeg ikke, jeg vil sige. Men jeg er i level 200. Så... Lidt fancy, ja. Ja, lidt af det. Lige ved siden den der cube blev på parkeringspladsen. Og fuck it, den kom ovenover mig. Skyder jeg. Jeg har en RPG, bare lige... Okay. For your information. Okay, jeg ja, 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 han havde skjold og sådan der. Husk, eller en af de der høststænger. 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 Der er flere minis derovre, hvis du kan holde dem. Nå, oh, ikke der. Okay. Derovre. En og en okt. Det er Rasmus! Det er min navnebroder, Nufi. Han er hvid. Han er død. Jeg er nakket af Rasmus. Ej, det er helt glad for. Lorte Rasmus, kan jeg lade wow, mig. Wow, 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 wow. Jamen, det var da fordi, han er en dårlig version af Rasmus. Det er faktisk rigtigt, det er faktisk rigtigt. Ej, det bliver... Lad dig drop lige derovre, kønnet. Kønnet? Kønnet. Okay. Det var ny. Fejlede der. Bag dig, bag dig, bag dig, bag dig. Nej, 22. Der er 60 HP. Åh. Ej, det er jo heldigt. Homie, var... godt. Klarer jeg den der challenge herude. Nice. Det var faktisk godt, jeg ikke fik ham så. Det er faktisk rigtigt. Oh, shit. Okay, det, var ikke ham, der var ovenover os. Ham er du godt tag. Nice. Chillet. Og de er vel to mand herinde. Ja. Og de er skjold. Ja. Men fik du den klar der? Det går ud fra. Du mangler vel kun en, ikke? Ja, jeg fik den. Og så vil jeg holde på den, nemlig. Det er i orden. Den der med vandet, det må sgu blive en anden god gang. Ja, den tænker jeg lidt, vi kan være lidt ligeglade med. Ja, den kan jeg godt. Jeg kan godt lige have dem klaret alle sammen, så det gør nok jamen, en time. Jamen, jeg kommer også til at få den klaret, men... Men ja. Det bliver sgu ikke lige med det samme. Det er ikke godt nok åndssvagt. Hvem fanden gider fighte, mens de er i vand? Jeg kan godt forstå sådan, at man skal gøre noget damage i vand. Det er fint nok. Men 500, det er meget. Det er meget, ja. Det er for meget. Det er for meget.